Velkommen til en film omkring, hvordan man uploader film på animatedlearning.dk. Når man er inde på hjemmesiden animatedlearning.dk, så trykker man på projekter. Her er det vigtigt at vide, hvilket projekt man er i, om man er i klyngen for almen didaktik, eller i den for inklusion, eller den for engelsk for eksempel. Når man så ved det, så trykker man på det projekt, som man ønsker at uploade en film til. Og når man er inde i den her, så kan jeg anbefale, at man lige kopierer alle de her punkter, der står her. Det er fordi, dem skal man bruge for at dele projektet, sådan at andre kan få mest muligt ud af og læse det, som man har skrevet. Og det vil sige, at når andre kan se, hvad målet er, og hvilket fag osv., så kan man bruge det her som inspiration mellem medlemmerne af klyngen. Men man kopierer det altså, og så hernede, der trykker man redigere side. Så kan I igen se, at her i indhold, der er de her punkter kopieret ind, og så går man ned i bunden hernede, og så trykker man på tilføj ny film. Når man går herned, så skal man først have en titel, og instruktøren, det er mig. Det kan også være ens elever. Her, der indsætter man så sine punkter, som man kopierede før, og så vælger man at udfylde dem, simpelthen med klasse, trin, fag, tidshorisont osv. Når man har gjort det, så vælger man upload dato ved at trykke her. Nu vælger jeg bare lige den 19. her. Når man så har gjort det, så er man næsten færdig, og det man så skal gøre, det er, at man skal over på sin YouTube-konto, og så går jeg ned under det, der hedder del. Og der kopierer jeg det link, der er, og så sætter jeg det ind i beskrivelsen hernede, indsæt, og så trykker jeg på opret film. Når man har gjort det, så lægger den automatisk filmen op, og så har man den første film liggende herinde i projektet. Hvis der er gået noget galt, så kan man trykke på slet, og så fjerner man filmen igen. Hvis man siger, at det her er i orden, så trykker man på gem og vend tilbage til projektet. Og det betyder, at nu kan andre se filmen, som man lige har uploadet, inde i det almendidaktiske projekt. Har man derimod brug for at slette eller gøre noget ved filmen eller uploade den anden, så kan man igen gå ind i den, og så her kan man så slette filmen for eksempel. Og sådan hænger det egentlig sammen. God fornøjelse med det.